Du lytter til en podcast fra UCL Erhvervsakademi og Professionshøjskole. Vi er Camilla og Rosa, og velkommen til afsnittet om Craft i børnehøjde. I dag har vi besøg af udviklingschefen for Craft Psykologi, Mathilde Siggaard. Velkommen, Mathilde. Tusind tak skal I have. Tak, hej. Mathilde vil forhåbentlig gøre os klogere på, hvad Craft Psykologi kan. Vi er 3 studerende, der brænder for at anvende det i forbindelse med vores bachelorprojekt. Vil du fortælle os lidt om din baggrund, samt beskrive, hvad Craft er? Det kan I tro. Jeg er super glad for at være med. Men jeg hedder som sagt Mathilde, og jeg arbejder for Anne Kirketerp, som er ophavspersonen på Craft Psykologi. Hos hende har jeg arbejdet som udviklingschef siden januar i år, så feltet er faktisk også okay nyt for mig. Så min fineste opgave er jo at få udbredt det, ligesom at I også er i gang med. Så jeg synes, det var super fedt, både fokus I har valgt for jeres opgave, men også i det her format. For det er en super spiselig måde at lære noget nyt på. Så det er også det, at min opgave til daglig, det er, hvordan at vi kan formidle Craft-psykologi, sådan så den her viden og teori og alle de her værktøjer kan blive tilgængelige for en hel masse. Kan du give nogle eksempler på, hvordan I formidler den viden? Ja. Altså, sådan helt lavpraktisk, så har Anne holdt, jeg ved ikke hvor mange tusind foredrag, hvor hun kommer rundt omkring i landet og fortæller om Craft-psykologi. Det kan også være som en workshop, hvor man har sådan en hel dag, hvor man også sådan får lidt mere hands-on og ser, hvad er det egentlig, der gør en Craft-aktivitet god. Men vi holder også konferencer og alt muligt forskelligt, og så prøver vi at booste vores hjemmeside med en masse. Vi har lavet vores bog, så er den også lavet på lydbog og e-bog, kommet på e-reolen og sådan kommet lidt længere ud. Vi har også fået den oversat til engelsk, så vi lige nu er vi også ude i det internationale marked, som faktisk selv har banket på døren hos os, inden vi nåede at komme ud til dem. Så lige nu bliver vores bog også solgt i alle engelsktalende lande. Så det har jo også rigtig meget at sige, og det gør jo også, at det på en eller anden måde får en anden pondus, når der lige pludselig er andre lande end bare Danmark, der kigger på og forstår og anerkender, at de kan godt se, at de her sundhedsfremmende effekter, der er faktisk noget om snakken. Kan du fortælle os om de sundhedsfremmende effekter, der kan være ved Craft? Ja, jamen altså der er jo næsten kirsebæret på toppen, som er det her, vi kalder flow. Og flow har jo egentlig ikke noget at gøre med Craft. Flow er en teori, som er beskrevet af mange forskellige, men som vi prøver at beskrive som den her følelse af selvforglemmelse. Altså når vi oplever flow, det kan både være, når vi løber en tur, eller når vi står og laver en eller anden ret i køkkenet. Det kan være mange forskellige ting. Så det hele den her tilstand, hvor vi ikke kan tænke på andre ting. Vi har simpelthen fuld opmærksomhed på det, vi laver. Man kan også opleve ro. Man kan få det at sidde med noget i hænderne, kan stimulere vores nervesystem, hvilket gør, at vi får helt automatisk ro på vores krop. Det vil sige, at vi ikke er oppe i det her mode, og vi kan ikke... Nu taler vi jo om folkeskoleelever. Der har det en super effekt, at man måske sidder og laver et eller andet og får lige lidt ro på, så man kan lytte til, hvad læreren siger. Så ro er også en af de her sundhedsfremmende effekter, vi kan se. Det lyder også super spændende, også fordi man også selv ser det i hverdagen, uden man lægger mærke til det. Så man ser det jo faktisk overalt. Fuldstændig. Vi oplever faktisk mange, der siger, jeg har ikke rigtig nogen hobby, eller det der craft, jeg tror ikke, jeg laver noget craft. Jeg siger, det er håndarbejde og håndværk. Og for at tage lidt ind i også, hvad er craft overhovedet? Til dem, der måske lytter med, der tænker, hvad delen er det? Jamen det er alt. Det står egentlig for håndarbejde og håndværk. Det bliver bare så langt at sige, så Anne tænkte, jamen hvad skal det hedde? Og hun troede også i forvejen, der må være noget, der hedder det allerede. Så kigger man jo til udlandet, og craft på engelsk er jo ligesom betegnelsen for både det, der er håndværk og det, der er håndarbejde. Håndværk kan måske have lidt mere sådan en maskulin klang af at renovere et hus eller en hammer og en sav. Så ved at kalde det craft, som på en eller anden måde forbinder de to ting, synes vi ligesom det dækker over det, at vi prøver at beskrive. Det giver rigtig god mening. Og ja, det kan være mange forskellige ting, men det kan også være mange for faktisk eller finder de her sundhedsfremmende effekter, når de laver mad eller går i haven. Hvordan kan det så bidrage til de 6-8-åriges personlige udvikling? Altså, jeg tænker, at den specifikke målgruppe, som I taber ind i, der er jo også dem, der lige er startet i folkeskolen og skal til at lære at sidde stille og lytte.
Og det kan være enormt svært, når man har leget i børnehaven, hvor man måske faktisk har lavet rigtig mange craft. Og nu skal man lige pludselig sidde på skolebænken og have fuld opmærksomhed på det, lærerne siger. Og det er jo bare så ærgerligt i dag, at der er ikke ret mange craft-fag, slet ikke i de små klasser på samme måde. Så ved at øge fokuset på det her, og prøve at se, om man ikke kan implementere det enten som det, vi kalder en koblet aktivitet, altså hvor man laver noget craft, imens at man lytter. Kun det, man kalder 120 bit tilgængeligt. Opmærksomhed, det vil sige, at vi hører sidemarkeren sidde og trykke på kuglepinden, eller dem bagved sidde og viske tisk om, at de skal lave i frikvarteret, eller vinduet, der står på klem, og nogen, der leger ude i skolegården, og læreren, der taler. Så jo mere vi kan fordele vores opmærksomhed ned på, måske at sidde og få lov til at sidde og tegne, mens man lytter, eller man sidder måske og laver et super nemt perleplade, eller man snitter noget, eller man binder nogle knuder på en snor, der bliver til en nøglering, eller et eller andet. Så kan man faktisk øge ens opmærksomhed, så man lytter faktisk bedre, når man laver noget. Så det vil være en kæmpe, altså en nem og stor forskel, man vil kunne gøre ved at implementere det, for at give børnene evnen til at lytte. Det vil være en af de sundhedsfremmende effekter, man vil kunne gøre. Tænker du, at tid er sådan en vigtig faktor? Altså, tiden har selvfølgelig et aspekt, men jeg vil sige, at den største faktor er det, vi kalder graduering af en craft-aktivitet. Og graduering, det betyder også sådan at designe. Det vil sige, at hvis man også kunne give for eksempel billedkunstlæreren lidt flere værktøjer til, hvordan man egentlig laver. Altså, hvordan får man egentlig mest ud af de 45 minutter? Og sørge for, at eleverne faktisk får en chance for at opnå flow, eller ro, eller præstations over at have lavet noget sammen med nogen, eller til nogen, og ligesom føle stolthed og glæde ved, at man har lavet det. Det kan man ligesom gøre ved at sørge for at få lavet en god aktivitet. Og der er der nogle forskellige værktøjer, som at craft-psykologien beskriver, som man kan justere på. Blandt andet det, vi kalder høj og lav struktur. Nogle vil også kalde det, hvor kreativt det er, eller hvor rekreativt det er. Vi prøver sådan at skyde lidt til jorden, at vi må ikke kalde det kreativ fag, fordi at være kreativ betyder at være innovativ, og man har selvbestemmelse. Og det behøver man jo ikke have. Vi kender jo godt det, hvor vi egentlig bare gerne vil blive fortalt, hvordan vi laver en madret, eller hvordan vi skal strikke noget, eller der er allerede besluttet, hvilke felter, der skal være røde eller blå. Det kan nogle gange være det, der er allermest afslappende. Vi skal ikke gå ind og tage stilling til, om de heller skal være lilla, eller om der skal salt i, eller hvad det nu kunne være. Så hvordan kan man sørge for, at børnene de får tilpas selvbestemmelse, er tilpas kreativ, men ikke for meget? Det er jo svært, hvor man er henne, når man er imellem 6 og 8 år. Så det er virkelig der, hvor man kan skrue. Så er det rigtigt forstået, at de rekreative processer, det er måske dem, der er egnet til børn, hvor der er kort tid? Altså man kan sige, det er altid en fordel, og vil jeg sige, især også når man har, hvor nummering er oftest ikke for god, så vil jeg sige, altid start med det rekreative, altså det vi kalder høj struktur, step for step opskrift. Fordi hvis man starter der, så kan man altid justere. Men ser man de samme gavnlige effekter ved det rekreative som det kreative? Godt spørgsmål. Det gør man, fordi at for eksempel de positive emotioner, som jo er stolthed og glæde og alle de her ting, det får man, selvom man glemmer lige lidt, at der var egentlig, ens klods var skåret ud på forhånd, så man skulle kun puste den. Fordi man har produktet, og man kan se, det her har jeg præsteret. Først var det, nu det er det, og jeg skal give den til min mormor, og hun blev mega glad, og jeg var vildt god. Og jeg lavede det måske, eller klodsen, den var en del af et tårn, hvor alle de andre byggede op, og jeg var med til at lave det tårn. Så det har ikke noget altid at sige, om det er rekreativt eller kreativt. De har de samme effekter. Man kan sige, at oplevelsen vil man måske oftest opleve, når man har meget selvbestemmelse. Fordi det er der, man simpelthen bliver totalt opslugt. Det kan man også snilt i de rekreative. Jamen, hvordan evaluerer I succesen af en craft-aktivitet? Det er lidt forskelligt. Man kan sige, det er faktisk der, hvor vi mangler rigtig meget forskning. Også i forhold til at
en af vores visioner for kræftpsykologi er også, at det skal blive lige så anerkendt som at dyrke motion. Altså, hvordan kan man få kræft på recept? Ja. Så at man ikke ligesom... Ja, så det er lige så velset. Ja. Og der kan man sige, en del af det er også, at man kan måle det. Fordi der er jo masser af forskning på, at du skal træne en halv time om dagen, og så holder du dig sund, og så vil du opleve det og det, og du vil komme i bedre form. Der mangler vi faktisk forskning på at se, jamen, hvor lang tid og hvad skal der til for, at du opnår de bestemte sundhedsfremmende effekter. Men Anne har gjort det, at hun ligesom har spurgt en hel masse mennesker og læst en hel masse forskellige interviews, hvor der bliver beskrevet, at man har lavet kræft, og det har sundhedsfremmende eller trivselsfremmende effekter. Ja. Kan man kalde det en metateori egentlig? I kræftpsykologien, altså, vi går også meget ud af at sige, at de her effekter kan man jo godt gå ud og finde i andre ting, som jeg siger, motion, musik. Der er også noget, der hedder kunstterapi. Der vil man også kunne se nogle ting, og det er ikke Anne Kirketerp, som ligesom har opfundet alle de ting, der er i bogen. Det er helt sikkert taget fra forskellige ting, og på den måde defineret. Og derfor har hun lige samlet alle de ting, som hun kunne se giver mening. Det giver super god mening. Jeg tænker, hvis nu... Altså, du snakkede i starten omkring det her med, hvordan I udvikler kræftpsykologi. Og udbreder det. Vi havde tænkt, hvordan vi selv kunne udbrede det. Vi tænker ikke selv, at vi kan gå ud og foredrage omkring kræftpsykologi til nogen. Men vi tænkte, at man kunne lave en folder, brochure til folk. Jeg ved ikke, om I gør det, eller kender til det. Og så havde vi så tænkt os måske at lægge dem i nogle daginstitutioner, eller på nogle skoler. Det kunne være super fedt. Vi er ikke på den måde sådan fysisk repræsenteret, med mindre at vi har jo simpelthen den mest fantastiske her af ambassadører, som har taget vores 6-dages certificerede kræftpsykologi-uddannelse. Og det har faktisk været den måde, at vi er blevet bredt ud på, og mange har hørt os. Men det vi også prøver at gøre, er at se, om vi kan blive mere synlige derude. Altså, hvordan kan vi gøre viden mere tilgængelig? Vi vil rigtig gerne lave flere, både gratis indhold, online indhold, men også online indhold, fordi vi har enormt lange, eller vi har ikke ventelister, men vores uddannelse bliver udsolgt på 0,5. Det skal blive lettere at få lov til at lære om kræftpsykologi, så man kan gå ud og bruge det, fordi det er egentlig den måde, at vi kommer til at sørge for, at nogen får øjnene op for det, og det bliver implementeret rundt omkring. Det er rigtig mange forskellige mennesker, der tager uddannelsen. Og vi bliver jo rigtig lykkelige, når det er enten en leder selv, eller når at der er en, der er blevet sendt afsted af sin arbejdsplads. Fordi så kan vi jo allerede der se, at ved du hvad, de tror på det her, og de er klar til på en eller anden måde at tage nogle nye skridt i en ny retning, som kan gøre en forskel for en masse. Altså, vi kender kræftpsykologi via bøger til at starte med, også hjemmesiden, og så senere hen i løbet af sidste uge, der har vi også fundet jeres podcast-interview omkring kræftpsykologi. Ja, og så vil jeg sige, at altså, Anne, hun havde jo aldrig troet, at det skulle komme hertil. Det var ikke hendes plan igen. Det var en maske ad gangen, og lige pludselig er hun, hvor hun er nu. Og det er jo altså det her med at snakke om det, og ligesom i stedet for at være sådan, som hun prøver at gå op med det her med, sidder du bare der og laver ingenting? Nej, jeg strikker, eller nej, jeg sidder og maler i min malebog, i stedet for at på en eller anden måde, altså vi skal også ændre den måde, vi taler om håndarbejde og håndværk på. Men I henvender jer ikke direkte til institutionerne og siger, hey, vi har det her kursus, er der nogle medarbejdere, der kunne være interesseret i at deltage? Det har vi ikke gjort endnu, fordi vi simpelthen ikke har kunnet tilbyde noget. Anne har simpelthen ikke mere tid i hendes liv, så der, hvor vi er i gang med at udvikle os på, er også, at vi har i det nye år kommer vi til at lave noget, der hedder masterclass, så det vil sige for alle dem, der er uddannet, får mulighed for at tage en udvidet uddannelse, hvor de får endnu dybere viden om alle de her teorier, som er inde under kræftpsykologi. I håb om, at de så kan gå ud og tage foredrag, og at de inden for deres felt, der er jo både naturvejledere og selvstændige keramikere og ergoterapeuter og pædagoger og alle mulige forskellige profiler, som så kan gå ud og have
hele deres anden faglige baggrund og gå ud i det felt, hvor de egentlig er specialister, men med craftpsykologien. Og netop måske tilbyde en endags uddannelse, hvor man kunne lynhurtigt lave en temadag for sine kollegaer, eller de der ting, fordi det er der helt sikkert behov for, og det er vi også meget sikre på, at folk ude i deres forskellige fagligheder er bedre til, end hvad vi vil være. Fordi at man kan lynhurtigt på en eller anden måde drage nogle paralleller, og man ved også, hvad er tilstanden derude. Så det håber vi virkelig, det kan blomstre og gøre det mere tilgængeligt. Helt sikkert. Hvad er dit ønske og håb for craft i fremtiden? Det er netop lige det her med, både måden vi taler om det på, men selvfølgelig også, altså hvordan kunne vi gøre craft lige så blåstemplet som motion er? Hvordan kan vi få nogle af dem i toppen til at prioritere det her, og se, at det har så mange gavnlige effekter, både for sårbare, men altså også forebyggende for de fleste af os, de gennemsnitlige, som har det fint og okay. Hvordan kan vi lave de der pauser i vores liv, hvor vi lige får cuttet forbindelsen til det, vi kalder default mode network, som er der, hvor vi tænker over, jeg er også ulykkelig, fordi at jeg er overhovedet ikke god, og i dag der var der en, der sagde, at jeg var dårlig, selvom at 20 andre sagde, at jeg var gode, men ville de mig noget ondt, og hvordan kan vi ligesom klippe forbindelsen til det, og sørge for at få de her pauser, hvor vi bare er fordybet i noget, hvor vi lynhurtigt kan se, at vi har præsteret noget, og vi er dygtige til noget, og vi laver noget, vi selv kan lide, som vi selv har valgt. Tænker du, at det har en særlig gavnlig værdi for børn i udsatte positioner? Helt klart. Fordi det kom vi heller ikke ind på, men der er jo hele den her præstationskultur, og også, som du også sagde, Rosa, det her med mistrivsel. Det ser vi også rigtig, rigtig meget. Og der kan craft altså det, at skabe de her positive emotioner. Altså, og hele trivselsfeltet er jo, at man bruger nogle af de kompetencer, som man er god til, men som man også godt kan lide. Og så er der det her med autonomi, at vi har selvbestemmelse, at vi har faktisk selv valgt, at det skulle være et sværd, jeg skulle lave i sløjt, eller at det skulle være et fuglehus, eller at det skulle have mønster på, eller ikke mønster på, eller være rødt eller blåt. Og så samhørigheden, at enten så laver vi det sammen med nogen. Vi føler os forbundet til nogen. Det kan være, at man har lært at lave noget af nogen, man kender. Sin far eller mor, eller sin søster eller bror, eller bedstemor, eller sidemakker, eller lærer. Eller man giver det til nogen og ser glæden i deres øjne, og man føler sig stolt over at have præsteret noget. Og de følelser, det er altså ikke nogen af os mennesker, vi bare lige får. Hvis man kigger på, hvilke emotioner et menneske har, så er der kun 1 eller 2 af dem, som rent faktisk er positive. Altså, og vi bliver nødt til at vande de følelser, lige så vel som vi vander planterne derhjemme. Vi bliver nødt til at dyrke dem, og gå på jagt efter dem, og sørge for, at vi får dem. Og det vil give, jeg tror, vil tænke sig, at hvis man som 6-8-årig ved, at det er vigtigt at gøre noget, der gør en glad, og lave noget, der rent faktisk sådan bliver der. Og det, man kan give det til nogen, eller man kan bruge det til sig selv. Ja, vi snakkede også om, at der i dag sker en acceleration i samfundet med mindre fokus på fordybelse. Fokus på bare at være i nuet, i stedet for bare at tænke, at jeg skal hen til et resultat med det samme. For det glemmer folk lidt, i hvert fald i skoledelen. Absolut, og det er på en eller anden måde lidt taget fra, og man kan sige, at den helt klare ting er jo også væk fra skærme, og lad os bruge vores hænder og hoved. Det ser man jo, hvor dygtige de er i skovbørnehaver til at gå ud og finde en pind. Når man går ud i naturen, så har man kun bare fantasien sat til, og man bruger det, der er, og man skaber det til noget, og man bruger sin visuelle fantasi, og det er kognitivt enormt stimulerende, og det går jo også ind og både med vores finmotorik, men også kognitivt. Hvilken rolle spiller forældre og pædagoger i at støtte børns engagement i craftaktiviteter? Altså, de spiller en kæmpe stor rolle, fordi det ofte er dem, der sætter rammerne, eller dem, der giver mulighederne, eller dem, der stopper nogle af de muligheder, fordi man ser jo også godt nogle børn sidde og tegne. I nævner i en af jeres bøger, at fidgets er symptombehandling. Hvad mener du om det? Det er det nemlig. Ja. Man kommer lynhurtigt til at sidde og kede sig. Det ville man også gøre, hvis man skulle hive papir i stykker. Så skulle man i hvert fald måske bruge det til papmaché senere, så man følte, man havde præsteret noget. Ikke? Men hvordan kan man
egentlig sidde med noget. Når man så er færdig med Teams, så har man både lyttet og forstået det, men man har også koblet det til. Det kan også være, at man skal tegne det, at der bliver forklaret om på tavlen, eller man skal sidde og få et lille sandpapir, og lige så stille slibe en lille kugle, som bliver dejligt blød, som man så kan have i lommen senere, eller noget, som på en eller anden måde har større formål, end at sidde og rode med sine hænder, fordi når du har siddet og rodet med den i lang tid, så er den ikke sjov længere, og så har den ikke samme opmærksomhedslugende evne på samme måde. Og det ser man også tit i folkeskolen eller i børnehaven, det her med, at der er nogen, der har svært ved at lytte. I hvert fald, når man sidder i en rundkreds. Underviseren bliver nærmest irriteret over, at de enkelte eller flere børn ikke kan koncentrere sig, så det giver rigtig god mening, at de får noget, de kan fokusere på. Ja, også i børnehaven, der bruges der meget puppets eller fidget-værktøjer til de urolige børn under samlingen eksempelvis. Ja, og det handler selvfølgelig også nogle gange om begrænset viden. Altså det, jamen, hvad kan vi ellers finde på? Hvad kunne ellers være godt? Der findes der rigtig mange af de her gradueringsdesignværktøjer til, hvordan kan man egentlig sørge for, at det er noget, som er det, vi kalder sådan tilpas automatiseret. Altså, det er altid godt at have et eller andet, hvor man ved, at man kan det egentlig næsten med lukkede øjne. Man skal bare kigge nogle gange. Ja. Og man kan mærke det på en eller anden måde, om det er at tegne, om det er at klippe. Noget, der sådan er repetitivt. Fordi det er også det, som stimulerer vores nervesystemer, og det, der faktisk giver os ro. Ja. Hvilket gør, at vi bedre kan lytte. Ikke? Altså, blive bedre til at tale om, hvad det er, det gør for en. Fordi når vi bliver opmærksom på det, så vil vi have bedre muligheder for egentlig at skabe de rum, både for andre voksne, men jo især for børnene, som er vigtigt, at de lærer det. Og tage det med som værktøj igennem livet, at det er egentlig godt for mig, at jeg har et eller andet, jeg kan sidde okay roligt med, hvor jeg får den der pause, man har brug for. Så det skal man jo, man skal udforske, og man har jo tit mange forskellige ting, man godt kan lide at lave. Så for at opsummere, så er det vigtigt, at vi skal ændre på narrativerne omkring det. Vi skal tale det op og ikke ned, og vi skal få det udbredt. Korrekt? Absolut. Så er vi lidt nysgerrige på, hvad må der får dig til at slappe af? Ja, ved du hvad? Og det har jeg simpelthen sådan tænkt over, efter jeg er kommet ind i den her verden. Men ellers så er jeg faktisk sådan lidt til det tekstile. Sy lidt, finde ting i genbrug, lave det om. Eller have med papir at gøre. Altså klippe klistre, eller lave nogle skrive eller male. Du har jo nævnt det her med musik. Altså, jeg spiller selv klaver og violin og synger. Så det her med, da jeg var mindre, jeg brugte det jo egentlig til at slappe af, have ro i sindet. Det der med at koble helt væk, altså så kan der jo gå 3 timer, og så, nu skulle man i seng, hovsa. Altså, så går tiden virkelig stærkt, og det kan jeg i hvert fald også godt se. Ja, det giver selvtillid også, ikke? Fuldstændig. Altså, okay, kunne jeg lige så, selvom jeg ikke vidste, hvordan man satte det her op, så kunne jeg alligevel med de evner, jeg har, gætte mig frem til det, eller få det til at fungere. Sådan er det jo med mange ting. Hvis først man kan en lille smule, det behøver ikke være inden for samme teknologi eller musik, eller det at strikke, eller præcis. Det at lave mad, men man kan nogle gange koble nogle ting, som kan give en de der første skridt på vejen. Hvis man prøver at observere sig selv bare på et par måneder, hvad laver jeg egentlig af ting, der giver mig ro? Eller, jamen, så kan man godt lave lidt sådan en hobby-tapas, eller en craft-tapas, hvor man lidt prøver at besøge nogle forskellige ting og se, hvordan gik det? Er det noget, der opsluger mig? Udover at lave en podcast, havde vi talt om at lave en sang, der skal være nem at huske. Ikke for mange svære ord, især når vi kommer ud til de her institutioner, hvor vi udprøvede craft med folder, eller sang eventuelt begge dele. Ja, mega fedt. I er så kreative. Men altså, så kan I kan godt tage en udfordring så. Det kunne jo også være altså næsten alle ting nu har en QR-kode, ikke? Hvor inden man går hen, præcis. Så er der en QR-kode på. Så det kunne også være, det prøver vi i hvert fald med der, hvor vi laver materiale og lave altså en QR-kode, som for eksempel kunne sende en hen til en video. Og det kunne også være sådan en børneformat, altså til skolebarnet og til mor og far, eller til lærerne, eller altså sådan, så man kunne med én ting give flere muligheder. Eller det er super god mening. Jo mere man frigiver sig selv, man siger, skulle vi prøve at lave en sang? Okay, vi prøver at lave en sang, og det kan være, det er det, der ligesom får jeres projekt til at lyse, eller det, der gør, at nogen de stopper op og lytter mere til jer, ved I har valgt nogle andre formater, eller podcast.
Altså, nu laver I det her til jeres eksaminator, men nu spørger jeg også, må vi måske dele den? Det tænker jeg snilt, at I må. Altså, jeg synes, at det er super godt, og jeres sang inspirerer mig til, hvordan kan man have en eller anden form for nem ramse for, hvordan man kan huske, hvad craftpsykologi er. Men der var din mail bare, Rosa, rigtig god, og I var simpelthen så velforberedte med spørgsmålene, og du skrev lidt levende, og ikke sådan, kan vi lige, og du, nej, det vil bare være mega fedt, og det... Sådan en som mig, så tak. Det skal vi have tid til. Tusind tak skal du have, Mathilde. Det var et super inspirerende interview, som gjorde os meget klogere på craft. Det var virkelig en ære at have dig i studiet, at du kunne sætte tid af til os. Vi bearbejder interviewet, og så sender vi det til dig, når vi lige har kigget det igennem. Er det okay med dig? Selvfølgelig. Jamen, og ingen stress med det. Jeg synes bare, at det kunne være fedt lige at se, og så må jeg sige til, hvis der er nogle andre ting, vi kan gøre for jer. Tusind tak for hjælpen. Godt. Yeah. Jamen, det var så lidt. Yeah. Og så skal I bare have det mega sjovt med jeres projekt, og husk, at det er en legeplads at studere.